På plads. Dygtig skat. Hvor er du god, ja. Værsgo. Money? Programmet præsenteres af Advantage. Mod lopper på katte og på hunde. Dygtig. Værsgo. Ja, til mig. Stephanie har Dygtig. Der er nemlig en ting, der ligger Stephanie meget på sinde. Og hun vil gerne have et råd fra sin mor. Hvor har lugtet af tis? Ja, Hallo? Nej, din opgang lugter af tis. Skal hun ned? Ja. Okay. Lugter af tis? Jeg vil gerne lige dygtig Molly. Ej, hvor er du god. Skal vi ikke tage Christiane cykle, fordi Jytte og jeg skulle egentlig ud og cykle? Du kører. Okay, det er en aftale. Okay. Hej. Hej. Hej skat. Hej. Er du trist, du Dygtig. Værsgo. Her, Molly.